Ja, Nadja og jeg, Nicholas, vi skal snakke omkring flexicurity. Og flexicurity betyder fleksibilitet og sikkerhed på selve arbejdsmarkedet. Vi vil gennemgå den danske model, aktiv og passiv arbejdsmarkedspolitik og andre udfordringer for modellen, seneste tiltag på området som er mindsteløn, lavere dagpengeperiode, krav om x antal ansøgninger, og til sidst vil vi snakke om overordnet analyse af fordele og ulemper ved modellen. Godt. For det første så etablering af den danske model. I gamle tid var der ikke nogen lønmodtagerbeskyttelse. Hvis man ikke gjorde, hvad herren befalede, ventede der afstraffelse, fyring eller fængsel. Dette førte til store konflikter på arbejdsmarkedet, og på grund af de dårlige forhold blev der organiseret foreninger, som medførte strejker. Da Snedkersvend strejker i 1899, står 40.000 arbejdere uden for arbejderløn i ca. 13 uger. Afslutningen blev et septemberforlig, som også bliver kaldt arbejdsmarkedets grundlov. Så lønmodtagerne skulle nu have deres ret til at organisere sig og strejke og få gode arbejdsvilkår. Staten skulle således ikke blande sig i konflikter, men give nogle redskaber til at kunne klare striderne. Det kaldes også til trepartsforhandlinger, hvor vi har arbejdsmarkedsforeningerne som 3F og KRIFA, og så har vi selve virksomhederne, det er selve dem, der modtager arbejderne, og så har vi staten, som holder sig lidt i baggrunden, men det er egentlig dem, som sørger for, at det hele det kører gnidningsfrit. Godt. Ja, og nu vil jeg gerne snakke om den aktive arbejdsmarkedspolitik. Den aktive arbejdsmarkedspolitik, den består af hyppige kontaktmøder mellem de ledige og jobcentret, hvor der så er et aktiveringsforløb for de ledige, dem der selvfølgelig har svært ved at finde arbejde. Det kan være dem, der mangler kompetencer inden for visse ting eller områder. Men og så på den anden side, der sidder kommunerne, og det er så ansvar for at både forsikre de ledige og kontanthjælpsmodtagere, hvor de så skal finde egnede aktiveringstilbud til de enkelte. Nogle virksomheder, de investerer i deres medarbejdere, hvor de sender dem i uddannelse for eventuelt at få nye praktikanter eller elever ind. Og så nu videre til den passive arbejdsmarkedspolitik, hvilket består af overførselsindkomster, der skal erstatte arbejdsindkomsten. Det er som at få løn for staten uden at arbejde. Det er sagt lidt groft i det. Godt nok. Nogle udfordringer, der kan være for den her model, det er blandt andet for virksomheder, der får nye praktikanter og elever ind, og så sender deres nuværende på uddannelse denne fleksibilitet. Det er et problem, fordi at det er forholdsvis dyrt at miste den erfaring, som de nuværende medarbejdere havde, og så få en ny ind, og så opkvalificere selve de nye medarbejdere. Fordi der er mange, der også smutter igen hurtigt efter, at de er blevet kommet på skole, så finder de nye idéer, og så går de videre i systemet, og så mister virksomheden egentlig den her lyst til at lave den her rekruttering. Det er i hvert fald et af problemerne. Så seneste tiltag til den her model, det er minimumslønnen. I Danmark har vi ikke rigtig nogen minimumsløn, men er man i de her fagforeninger, så skal man opfylde visse kriterier. Og det kommer jeg nærmere ind på med selve fordelen og ulempen med det her. Og så nu videre til dagpenge. For at modtage dagpenge, der skal man medlem af en A-kasse. Derudover skal man registreres som arbejdssøgende hos jobcenter, og der skal man opfylde beskæftigelseskravet og rådighedskravet og ikke være selvforskyldt i den ledighed. Og man skal have bopæl i Danmark. Dagpenge, den er blevet formindsket. Førhen var den på 4 år, og nu er den så kommet ned på 2 år. Og førhen var der ikke nogen krav, og nu skal man igennem en optjeningsperiode i 52 uger for fuldtidsforsikret, eller 34 uger for deltidsforsikret. Ja, og så er der krav om antal ansøgninger. Jobcenterne, de stiller krav om, at nu når man står i ledighed og ikke har fået noget job, så skal man skrive et vis antal ansøgninger per dag, per uge, for at overhovedet kunne være i programmet.
Og vi kommer lidt ind på ved ulemperne ved det også. En overordnet analyse af fordele og ulemper ved modellen. Fordel. I det staten kun forholder sig i baggrunden, vil være muligt at kunne uddelegere reguleringer af arbejdsmarkedets retsforhold til arbejdsgiver og lønmodtagerforeninger. Overenskomster har givet tilfredsstillende løn- og arbejdsforhold, der er blevet taget hånd om blandt andet minimumslønninger, pension, efteruddannelser og ret til fridag ved barnssygdom. Det fleksible arbejdsmarked for virksomhederne gør, at det bliver nemt at fyre og ansætte nye medarbejdere. Plus at mange virksomheder også ansætter folk over sæson og deltid, og det medfører et sundt erhvervsliv. Godt. En af de andre ulemper, det er selve det med mindstelønnen. Mange er ikke omfattet af det her 3F eller KRIFA, og det vil sige, at så har de ikke en løn, der er ens på andre arbejdspladser. Så det vil sige, at arbejdsgiveren kan egentlig vælge den løn, man egentlig skal have, uden at man kan komme efter ham. Så er der krav om antal ansøgninger. Det er noget, jobcentrene udstiller af krav. Der stiller dog ikke noget kvalitetskrav om, hvordan de ansøgninger skal udformes. Så mange, som bare ikke gider det, sender altså ansøgninger til firmaer, som slet ikke er gode nok, eller handler om det helt forkerte. Det kunne være Mærsk, at man sender ansøgning til, og man vil gerne ansætte som sygeplejerske. Det hænger ikke rigtig sammen. Så det er nogle regler, men som der godt i hvert fald kan forbedres. Det var så alt, hvad vi havde om flexicurity. Ja, og den danske model og trepartssystemet. Så